Er du klar til en æggeudfordring, Nalle? Er du det? Er du parat til at få et æg? Helst ikke det op og spise det, Nalle. Ikke spise det i sengen. Var der noget inde i det? Hvor skal du hen, du? Skal du ikke have ægget? Se den, Nalle, se den. Se den, Nalle. Nam. Hov, Mika. Det var Nalles æggeudfordring, ja. Mika, ja. Ej, Mika. Mika, nej. Ej, men Mika, du var lukket væk. Var det lækkert, Nalle? Nam. Var det lækkert. Så kom katten, den er altså bare meget mere spændende. Skal vi have lækkert nam æg? Se det. Det er nam, Nalle. Det er nam. Det er det. Det var så Nalles æggeudfordring. Hurtigt hold på den. Kunne ikke drømme om at spise råt æg.